Hej så YouTube, det er længe siden jeg har uploadet noget på min anden kanal, som også er min nye kanal. Nogle af jer kender mig sikkert for Black Dragon, som nu er All Home for AMV. Okay. Lige nu spiller vi noget Ghost Mods, og det er et rigtig sjovt spil, og jeg synes bare, vi skulle komme i gang. Ui. Okay. Lad os se, har jeg kommet... Jo, jeg har våben. Godt, så jeg synes, vi skulle tage nogle... Jeg vil gerne have nogle hjælpere. Okay, jeg vil gerne have nogle hjælpere. Du er min hjælper. Hey. Fuck dig. Jeg ved i hvert fald, at man kan få hjælpere med Daddy Medics. Hey, jeg er der. Det er mig, Fuglemand. Nå, det var det, jeg kan Fuglemand mere. Jeg gjorde det ikke. Og så herinde, line op, auto, element, opsætning, opsyn model. Her er det. Godt. Jeg skal lige finde noget, der kan dræbe mig. Nej, du kan dræbe mig. Ja, sådan. Kom så, Basse! Tak. Hej. De smitter bare af på den. Du bliver vist noget ud af munden. Okay, der tager vi lige, og så vender vi der lige om, hvis jeg kan huske. Ej, bare balanceret. Der vil jeg lige. Klør du lidt ud af munden, eller hvad? Jeg ved, den har et svagt punkt et eller andet sted. Okay, jeg skal lige se, hvad det er, det siger til mig nu. Eller... Kan du se, jeg er også politi? Svin. Og jeg skal altså være Fuglemand, før de gider at gå med mig. Okay, hvorfor er der Fuglemand? Var det Fuglemand? Ja. Så lige finde noget at dræbe mig igen. Fuck dig. Du er godt nok. Nummer af. Hvis man skyder den der top med aften, så bliver det til normale mennesker igen. Ja, så dør det direkte. Det kan love alle zombier. Og så... Dem her, hvis nok. Nå, hvad er du for en sød en? Nå, der kan jeg ikke tage. Kan jeg tage dig? Fuck, du er en grim værre en. Hold da kæft, den er grim. Sæt dig på mit hoved. Okay. Au. Hejse. Biu. What the fuck også. Jeg skal lige have mig til at dræbe mig. Nu ved jeg, hvad jeg gør.
Jeg skal lige også se efter. Undskyld, jeg hele tiden dræber mig selv. Bare lige noget, jeg hurtigt skal tjekke efter. Dræb mig nu. Jo, jeg skal da fui, man. Hvorfor? Okay. Jeg er tilbage. Så er vi tilbage, der var lige noget, jeg skulle tjekke efter. Noget på Skype. Okay, nu sidder jeg sådan en her. Så der fucking anden policeman, og så kommer jeg her. Dræb den dog. Og så dræb den dog. Nu spiller jeg om, hvor det så dræb den selv. Jeg ved du godt, jeg er fucking lækker. Og nu skal jeg lave min her. Dig. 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 Okay, og så kommer der en masse zombier. Fuck, de er grimme. Okay, hvad skal vi lave? Lad os se, jeg har måske en idé. Vi kan build en sentry her. Nå, det var vist alt for den her gang. Vi ses.